Så er vi tilbage igen. Det er lige hvad vi er. Ja, lige tilbage igen, når vi er kommet op. Ja, vi fandt lige lidt med diamant, det må jeg virkelig undskylde, men ja. Vi fandt det lige. Og desværre, så vi kan godt være, at vi kommer til at lægge det i en forkert rækkefølge, men... Måske, jeg er ikke helt sikker. Vi prøver så godt vi kan. Ja, fordi det fejler lige, synes jeg. Ja. Fordi at, da det var jeg optaget en af videoerne, så kom der lige pludselig 2 ud af den. Fuck, vi har meget sagt. Hey, det minder om, vi har været nede med mine i pisse lang tid. Jeg tror, det har været nat 2 gange, men jeg skal lige ud og se til farmen. Ja. Prøv at se Coco Beans, man. Alt det er bare vokset. Tag den. Tag Coco Beansen. Jeg hader sådan en ovn, den tager så mega lang tid. Mm. Jeg laver bukser til dig og bukser til mig. Og så skal vi have den sidste plade også. En plade snart? Nå, ja. Ja, brystpladen er det fuck til dig. Jeg laver lige nogle guldæbler. Fedt. Nice. Kan man ikke lave en eller anden form for æbletræ eller sådan noget? Sådan, man har en æblefarm. Eller er det bare mig, der er totalt fucked? Nej, det kan man sgu da ikke. Det var mega nice. Hallo, vil du have 2 gyldne æbler? Ja. Okay, bare lige kom ind. Den er lige ved at hus. Okay, vi skal lige sove os. Ja, jeg skal lige få dyrene til at formere sig. Shit, der kom lige det der. Hyl. Luk den lige. Ja, jeg har lukket den. Hvis der kommer en creeper, John, jeg bliver sur. Der er med små kyllinger. Where is the små kyllinger? Her, du får lige 2 æbler her. Nej, pis, jeg kan ikke kaste igennem. Jeg vil gerne give dig det. Jeg kommer op fra taget eller et eller andet. Nej, jeg kommer ud. Jeg er ude. Okay, her. Har du fed, mand? Har du fået lavet mine ben, eller? Ja, jeg er lige... Sådan, nu er jeg nok til 2 slags ben. Sådan, så mangler vi bare... Ej, pis, jeg kom i. Nej, ikke sådan. Nej, nu fik du det, så du råd til den selv. Nej, jeg har ikke nok til det. Har du ikke? Hvad mangler du? Et stykke, kan du lige gå og hente det af jorden? Jamen, jeg har kastet. Sådan der. Sådan, så har jeg alt mit eget. Udover min chest. Ja. Skal vi gå? Er vi go? Prøv det. Ja, jeg skal lige have min... skal lige have et stykke jern mere. Jeg skal have min bue med, min pile, altså de pile jeg har. Skal vi svær med? Og desuden, jeg laver lige pladen der, brystpladen eller den der, til dig også. Jeg har lige lavet en til mig selv. God, tak. Og kan vi ikke lige sove? Kan du ikke lige? Jeg ser ikke, vi behøver et større hus. Altså i hvert fald ikke 100. Nej, vi har masser af plads egentlig. Ej, jeg tror, jeg bliver nødt til at tænde blæseren. Ja. Jeg bliver nødt til, selvom man ikke kan høre den. Der mangler 4 stykker jern, så kan du få din bryst ting. Hvad level er du i? 22, altså. Vi kører den mega godt. Jeg tror ikke, der er nogen, der er døde. 22? Jeg er i level 11. Jeg har også været ude og farme monster. Okay. Jeg har snart nok til din. Kom nu, jeg mangler 1 stykke. Jern. Brænd nu. Hvordan har vi fået guldnuggets? Det er det, man bruger til at lave gyldne æbler af. Nå, er det rigtigt, det er. Jeg har lavet det om. Jeg har nok til. Jeg har din plade. Husk at tage din diahakke med. Kommer nok til at være noget i tid.
kan godt lide, at du bare sidder og kigger på mig. Det er simpelthen ikke... Skal vi gå? Jamen, jeg skal lige have lavet nogle flere jernhakker, fordi det gider ikke bruge min diahakke op. Det er dumt. Jeg laver lige en jernhak mere. Nej, det behøver jeg ikke. Skal vi gå? Ja. Okay, der er gået 5 minutter indtil videre. Så, men vi går altså ikke. Vi er på pause, indtil vi kommer ned. Okay, vi sætter lige på pause. Så er vi nede i minen. Ja, så skal der mines. 2 sekunder, Mathias. Jeg er i gang med at optage. Ja. Mathias, læg lige på hurtigt. Okay. Så er vi nede i minen igen, men ja. Jeg har lige nogle problemer, så... Ja. Åh, for helvede, en spejder. Ah! Så der. Husk at tage kul. Vi mangler kul. Det. Ja, for fanden. Ja. Oh shit. Hvad nu? Jeg dør, jeg falder ned i lavaen. Ja, jeg drukner. Okay, sådan der. Hvor er den i lave? Nej, jeg er bagved dig. Jeg var tæt på at røge ned. Nå, obsidian. Nå, ja, det skal vi have. Vi skal også skaffe en bog. Jamen, hvordan fuck laver man bøger? Det ved jeg. Vi skal bruge et stykke læder og noget papir. Papir, det kan vi lave i vores suppe. Ja. Kan du hugge obsidian? Ja. Okay. Ej, skelet John. For helvede da. For helvede, den har set mig. Hvad? Den har set mig, skelettet. Nu kommer den over til mig. Ej, for fanden. Skrid. Ja, den faldt ned i lavaen. Ja. Vi skal altså sætte F home. Kan man godt det? Ja, når vi har factions. Fordi hvis vi falder i lavaen, så kan vi bare trykke hurtigt F home. Jeg går lige op og sætter F home. Kan jeg så gøre det? Ja, du kan bare trykke F home, hvis du er med i min faction. Det er du også. Hvad er det så for en vej? Det er nok den her, håber jeg. Nej, nu burde du altså godt kunne vejen. Ej, det var sgu ikke den her vej. Hvor lang tid er der? Der er gået 7 minutter, 8 minutter nu. 2 minutter nu, drenge. Og piger, og pædofil, og bøsser, og alle jer andre. For helvede, jeg kan ikke vente. Oh my god, Mathias. Ja, det er den her vej så. Ja, det er den her vej. Ja. Jeg skal lige nå op og sætte F home. Jeg har fundet trappen. Og guldæblerne kan vi bruge i nødstilfælde. Nå ja. Ja. Jeg skal bare have 4 ikke op, det har jeg nu. Selvfølgelig rører den der nummer 4 der i lava. Så er jeg lige om lidt op. Kom nu. Jeg skal lige op og sætte F home. For helvede. Kom nu. Åh nej. Sådan, jeg har 4 nu. Okay. F set home. Nu kan du bruge F home. F home. Jeg prøver det lige. Sådan der. Så kommer jeg. Først var F mellemrum home. Ja. Nå, jeg troede det var bare F sådan home 1, som det normale er. Ja. Skal Normalt. vi lige sove hurtigt? Jo. Og så skal Jeg skal også lige tage min... Jeg ligger i noget. Okay, jeg ligger også i nu. Har vi noget læder, fordi så skal vi meget læder på bruge. Et stykke læder. Det har vi. Og så skal jeg også lige hurtigt bruge et stykke sukkerrør. Nej, det skal jeg ikke. Jeg skal bruge 3. Det er godt, vi har 3 oppe i den øverste. Nej, det er lige meget. Jeg smider noget læder til dig. Ja, bare et stykke. Okay, det får godt nok 3. Og så skal jeg også have dit obsidian. Jeg vil lave den. Okay, og husk diamant. Ja. Har du det? Nej, jeg Jeg tager... tager det bare. 2 stykker, ikke? Pas nu på, at det ikke bliver clearet. Jeg kigger lige om den har... Ja, den har lige gjort det. Bare gør det.